Den seneste uge, Klaus, det har været mindre godt. Min weekend var i hvert fald bedre end den uge, vi har været vidne til. Okay. Fodboldmæssigt. Ja. Det er jo gået ned ad bakke, hvis vi skal være helt ærlige. Ja. Prøv at tænk, hvor vi bare var for sådan... Altså, hvor du var især som Chelsea-fan. Ja. FA Cup-finale sikret, Champions League semifinale sikret. Mm-hmm. Og så kommer det der European Super League, der lige siger hello. Ja. Og ja, sidste episode, eller sidste uges podcast, gik jo sådan helt over gevind fra vores side af. Altså, det tog drejninger, man ikke havde forventet. Fuldstændig. Vi snakkede om European Super League i sindssygt lang tid. Og ja, der er jo så heldigvis sket mange gode ting siden da. Mm. Det korte er jo, at det ikke er en ting længere. Ja. Så nice, Florentino Perez, din bums. Wow, okay. Ah, men han er forfærdelig. Ja. Jeg kan godt lide ham dengang, sådan generelt. Jeg faktisk, han er sådan rimelig flink ved Arsenal. Nå, okay. Bare sådan, og I vil have Özil, så tag ham. Ja, okay. Og det var bare sådan Real fans og Ronaldo, og sådan var sådan, hvad laver du? Og vi sådan, hvad laver du? Men vi fik Özil, så det var på toppen. Ja, det er det er så godt. Og så altid noget med Ødegård og sådan noget. Det er jo fint nok. Ja. Men ej, ellers så kan jeg ikke rigtig lide ham. Men ja, European Super League. Det var tirsdag aften, at de stille og roligt begyndte at trække sig ind efter en. I startede jo i Chelsea. Mm. Og så røg holden ellers på stribe og så videre. Hvad vi ved på det nuværende tidspunkt, så European Super League jo i hvert fald på standby. Ja. Er det der, vi er? Fordi at Barca og Real har jo ikke trukket sig. Officielt har de det? Nej, ikke rigtigt. Og Real har nok ikke. Sige, Real obviously trækker sig jo nok ikke. Jeg tror ikke, Barca har heller. Barca har jeg heller ikke kørt, men det har noget at gøre med det der med, at de skal jo afstemme. Hvor de jo styrer de der socios, ja, som det hedder, der skal lave en afstemning. Men deres præsident har jo været ude faktisk at sige, at han står egentlig gurt egentlig støtte sådan et projekt som Super League. Så yeah, vi må se, hvad der sker. Men det er pretty much kun de to. Jeg ved ikke med Juve helt præcis endnu. Nej, der var et eller andet italiensk hold. Det var vel Juve. Ja, det giver mening, for det er noget med, at han deres præsident, eller et eller andet formand, han har jo trakt sig et eller andet sted fra. Ja, Agnelli. Ja. Jeg har ikke helt sådan styr på det, fordi jeg føler, jeg har hørt både, at Juventus har trukket sig, og jeg har hørt, at de ikke har trukket sig. Jeg har hørt, at Agnelli han har trukket sig, og jeg har hørt, at Agnelli ikke har trukket sig. Så jeg ved ikke helt, hvor de står hen. Det ved jeg ikke. Men i sidste ende, så ligner det i hvert fald ikke, at European Super League bliver til noget, som vi først frygtede og først antaget, fordi det var sådan, det var jo der, hvor man tænkte, det sker jo. Du har skrevet under på en kontrakt, og det har de sikkert stadig gjort. Præcis. Og det gav heldigvis, det vidste vi nok ikke på det tidspunkt. Nej. Hvor mange konsekvenser det vil få for klubberne og for altså ejerne og så videre. Det var ret voldsomt. Det var virkelig, virkelig voldsomt. Ja. Men det har samtidig sat tingene i et helt nyt perspektiv. Mm. Selvfølgelig både for fodboldfans, men også for klubberne, sikkert også for ejerne. Ed Woodward er ude af Manchester United. Det er rigtigt, ja. Altså United har jo lige taget dop. Det er også det, jeg har sådan lidt... Det var ikke det, der skulle komme ud af nej, det her. Nej. United skulle ikke være bedre stillet nu. Men hvis man kigger med United-briller, så er man stadig i den situation, hvor man sådan... De har jo så også fået bekræftet samtidig, at Glazers, de smutter ikke. De har jo fået tilbud sådan VSL, bare sådan, nej. Præcis. Og det samme med Liverpool. Ja. VSL, tror du, får 25 milliarder eller sådan noget. Ja. Og det er sådan, nej, det har vi ikke rigtig behov for. Og Kronke og heller ikke rigtig behov for at sælge. Nej, han er pisseligad. Fuldstændig. Ja. Så alt i alt, der er ikke rigtig nogen klubber, der er kommet godt ud af det på nogen måde overhovedet. Et Woodward er vel det nærmeste, man kan komme med et positivt. Mourinho har på en måde også kommet positivt ud af det, kan man sige. Han nåede at blive fyret midt i det. Og så fik folk bare et indtryk. Nå, men det var fordi han ikke gad at være med. Så sagde han, I fyrer mig bare nu. Det er faktisk rigtigt, ja. Og det, han har jo ikke bedt at lavkræfte det. Så det er sådan lidt. Han ser bare ud til at være på toppen. Bare fantastisk omtale at få lige der. Ja, ja, fuldstændig. Det var også den eneste European Super League manager, der nogensinde er blevet fyret. Oh, the special one. Let's go alt rate it, Mourinho. Ja, men nej, alt det her sådan, European Super League bragt et helt nyt fokus på fodbolden og så videre. Ja. Folk har i hvert fald nu, hvis man ikke allerede vidste, fået øjnene op for, hvor meget fankulturen betyder i fodbold. Ja. At det der med, at vi som fans, selvom vi ikke kan lide det, fordi til tider, så taber vi til klubber som Fulham og Sheffield og Leeds og så videre. Men det er samtidig det gode fodbold. Mm. Og det skal være sådan, vi skal ikke møde Real og Barca hver uge, medmindre vi har fortjent det. Ja. Og det var der folk, måske primært amerikanere, der ikke forstod, men det tror jeg i hvert fald, det ved folk nu, at det er sådan fodbold der. Du skal gøre dig fortjent til de forskellige ting. Helt enig. Helt enig. Men det har jo taget en negativ drejning. Ja. Og klubberne står alle i en dårlig situation før. Fuldstændig. De sikkert også tabt sindssygt mange penge, grundet at de har sagt ja, og så trykket sig ud. Ja. Og det her med, at de stadigvæk bliver, altså der er jo stadig snak om, at de skal sanktioneres på en eller anden måde. Jamen, ja. Altså, og så det har stadig også måske konsekvenser for europæisk fodbold næste sæson. Præcis. Altså, det er jo sjovt egentlig, fordi vi skal jo faktisk møde, altså på det tidspunkt, den her podcast kommer ud, der har vi faktisk spillet mod Real Madrid. Vi skal møde dem tirsdag. Nå, jeg troede jo onsdag. Nå, okay. Og det er jo sådan, at jeg faktisk, altså stadigvæk nu sidder jeg, dagen inden den skal spilles, og sådan at...
det er ikke den samme følelse, du sad med for to uger siden. Nej, det er sådan lidt, altså, hvad skal der egentlig ske? Det er sådan lidt, I don't know, jeg er ikke sådan, altså selvfølgelig er hype, men ikke på samme, overhovedet på samme måde, som jeg var for et par uger siden. Og det forstår man jo sådan set godt, fordi, det ved jeg ikke, ens syn, både på ens egen klub, på andre klubber, har ændret sig sindssygt meget. Ja. Og man flytter meget fokus væk fra det, man egentlig bare gerne vil have fokus på, fodbolden. Ja. Jeg har ikke tænkt sportsligt fodbold ved Arsenal, siden European Super League kom ud. Det eneste, jeg tænker på, det er bare sådan, det er alt andet end fodbold på en måde. Ja, okay. Og jeg så Everton-kampen med, og sådan lidt, jeg følte ikke rigtig noget, fordi jeg vidste, hvad der foregik samtidig med alt det her med Kroenke og så videre. Så jeg står bare der sådan, har det her haft så stor en negativ effekt, at man aldrig nogensinde kommer til at glemme det, men samtidig måske aldrig nogensinde kan, det ved jeg ikke, undskylde dem for det. Okay. Altså, er det sådan, har det ødelagt fodbolden, sådan folks syn på fodbolden, hvordan det er? Og det er bare penge, det hele. Og ja. For eksempel Sky og BT, de ser ud til at være totalt dobbeltmoralske nu. Fordi nu vil de lige pludselig have, at det skal handle om fansene. Ja. Men de tager gerne 16 pund, for du kan sidde og se 0-0-kamp mellem West Brom og Sheffield United for 6 måneder siden. Præcis. Men så kommer det her, og så er sådan, vi støtter fansene. Så BT og Sky og sådan nogle, de ser forfærdelige ud. Altså, den, der har taget det største dub den sidste uge, det er Gary Neville. Det er true. Altså, han har virkelig godt ud af det. Ellers så føler jeg bare, at fodbolden, den har bare taget et massivt el. Ja, det har den også virkelig. Jeg kan godt forstå det der med. Jeg tror, din situation er nok værre end min, fordi du er Arsenal-fan, og der er andre ting end bare det, altså at I kom med i Super League. Ja. Altså hele det her med Krønke for eksempel. Jeg ved ikke med jer, altså I fik jo faktisk en undskyldning, kan man sige. Ja, det var, jeg ved ikke, hvad man kan kalde en undskyldning, men officielt, I guess, formelt en undskyldning. Men vi fik jo, altså der blev sendt et brev ud fra Abramovich og bestyrelsen til Chelsea-fans her i løbet af weekenden, måske et par dage siden, eller sådan noget, hvor det var, de egentlig forklarede deres altså sådan standpunkt, hvor jeg var sådan lidt, jeg er ikke nødvendigvis klar til at glemme det, og bare sige, lad os komme videre. Nej. Jeg er ikke klar til at sige, okay, fint nok, det var en fejl, lad os komme videre, jeg elsker jer stadigvæk. Men jeg vil sige, jeg er klar til at tilgive, i hvert fald. Også fordi det her med, at på en eller anden måde har det givet mig en, alligevel den her stolthed, det her med, at jeg så fansene være ude og lave den her protest foran, og stoppede spillerbussen, og sådan noget der. Altså jeg kan godt love for, hvis det ikke var noget, der hed corona, så havde jeg været på det næste fly til London, for at skulle have været til at, altså, at process det kan jeg godt love dig for. Og det gav mig bare en eller anden stolthed, sådan det der med sådan, vi gjorde det, klubben trak sig. Men det lyder også bare til, at det der, når du siger, vi gjorde det. Når jeg siger vi, så vil jeg gerne have, at det skal være mig og Arsenal. Men det her, det er jo vi, som er fans mod klubben. Mm. Og det er derfor, det er bare sådan, det har jeg aldrig set fodbold være før. Nej, det er at man er nærmest ikke er sammen, præcis, står sammen i en enhed med sin klub. Det er rigtigt. Men ja, big up til Chelsea fans, der selvfølgelig fik meget af det. I fik en undskyldning og så videre. Hvor vi fik i vores undskyldning, der stod basically, at vi hoppede med, fordi andre hoppede med. Og vi kunne stå der og sige, okay, vi kan se en European Super League finde sted. Mm. Eller vi kan se en European Super League med Arsenal finde sted. Ja. Fordi det var sådan, den kommer til at ske, og vi vil ikke miste det, hvis alle andre er med. Det er bare sådan, det skal man jo sige. Ja, selvfølgelig. Og jeg tror altså, det jeg beskriver jeres undskyldning som, det er ikke en undskyld, vi lavede en fejl. Det er undskyld, at det vi gjorde fik jer til at føle på den her måde. Så det er, sådan, det er jo egentlig ikke rigtig ked af, at det er deres beslutning. Nej. De er bare ked af, at I ikke tog så godt imod det, som de havde regnet med. Og jeg lavede også min egen video omkring det, jeg sagde. Altså sådan nogle rigtig rige menneskers arrogance. Altså, den er bare... Den er next level, ja. Altså, det der med, at der er helt sikkert, de har helt sikkert tænkt, at der er sikkert, der kommer til at være nogle utilfredse noget der. Jeg tror ikke, de havde regnet med, at det ville være i så, nej, altså, det med de, så stor modstand. Ja, de overraskede alle sammen. Ja, præcis. Og det synes jeg er så fedt. Ja, jeg synes også, det er fedt. At vi bare kan sige, fuck off. Til samtlige ejere og samtlige personer, der har sagt ja til European Super League. Men nu sidder vi her. Det hele det er slut. Ja. Jeg skal nok bare lige reprocesse det igennem og lige have en slutrunde her til sommer og så videre. Og så forhåbentlig er det så bare glemt med tiden. Men jeg håber i hvert fald, at altså, jeg vil sige, at jeg er i hvert fald på et punkt, hvor jeg sådan føler, at jeg godt allerede kan komme lidt videre. Og jeg håber, du når det punkt også. Det prøver jeg. Ja. Det prøver jeg.